altså mit hus. Det er i hvert fald loftet. Eller... Nej, det er det ikke. Det er faktisk lidt svært at komme op her. Sådan der. Det er mit hus, det her. Kan jeg bare stå og kigge ud. Så er der en klokke. Musikdisk spiller, som jeg lige prøver at finde igen. Ej, jeg flyver bare lige udenfor. Det er altså mit hus udefra. Der er vinduer ind til loftet. Et til vindue. Det er hemsen. Og en kiste med mange til. Det her. Det er altså et soveværelse med ingenting. Det er så loftet. Med en masse kister og armor stands, som er enchanted.